og jeg er en svensker fast i Danmark, og jeg er præst her i kirken. Og jeg glæder mig til at komme med ord i dag. Så det er dejligt, det er godt at høre. Vi skal fortsætte vores prædikenserie her. Ledere, der leder. Det vil sige, ledere i kirken, i Kristus regi, er dem, som leder. Ikke også? Og det er fra 2. Korintherbrev, vi skal have vores tale fra i dag, og vi skal snakke specifikt og nøjagtigt om det her med vision. Hvilken vision? Hvad skal vi se som leder i Kristus kirke? I kan glæde jer til det. Okay? Men først skal vi endelig starte med nogle annonceringer. Og det er godt. For det første har vi en kvindekonference snart, eller ikke forholdsvis snart, til efterår på Færøerne. Vi har en masse færøske venner igennem The Gospel Coalition Norden, som vi har en lille skib derfor. Og det bliver rigtig godt, så hvis du kender nogle kvinder, inviter dem. Og det er ganske billige billetter og sådan noget, og man kan sove gratis der, hvis man ikke vil have et hotel og sådan noget. Så det vil vi gerne invitere jer alle sammen med til. Vi har nogen her fra kirken, der skal derop, så det bliver rigtig godt. Så næste uge har vi en koncert. Det er dejligt, det er spændende. Vi har faktisk været ude og invitere folk før kirke i dag, og det gik rigtig godt faktisk, ikke også? It went well inviting people, right? Naboerne her. Så skolen her har givet os lov til at holde en koncert efter gudstjeneste og invitere vores venner, som måske kommer ikke i kirke eller sådan noget, eller også bare fra kirken. Fordi vi sætter pris ikke kun på at høre Guds sang, men også til at forme Guds verden, ikke også? Vi vil gerne være kristne, der er ud og involveret i kultur og musik og kunst og sådan noget ting, og det er stor efterspørgsel på her i København. Så vi har inviteret de her naboer her, også inviteret folk fra kirken og skolen her, men vi vil også opfordre jer til, hvis du har nogle venner og familier, som du vil gerne invitere dem. Der er 100 kroner mobile pay ved døren, men det går direkte til musikerne, dem som spiller musik, ikke også? Sound good? Spørgsmål til det? Any questions? Næste søndag, den 23. Det er faktisk også midsommer på svensk. Sankt Hans weekend. Så det er vores Sankt Hans, vi holder sammen i kirken også. Og der er også frokost mellem gudstjeneste og koncerter. Jeg tror, vi kommer til at købe en pizza eller sådan noget her ind. Så hvis du inviterer folk, vil det være rigtig rart at vide, at de kommer. Ikke også? It's really good to know how many people are coming, so you can buy enough food for lunch. Og meningen er, kan du se her, at man inviterer folk, og velkommen også til kirke. Så måske, hvis du tør, kan vi også invitere. We can also invite to come to church in the morning. Yes, dejligt. Og så vil jeg bare sige, vi har kun et par uger tilbage, når de har nogle amerikanere her på besøg. Tusind tak til dem. Thank you for the Americans. Couple weeks left. Og Alan, faktisk herovre, vores bror, skal komme med ord næste uge. Alan is going to preach next week. Så det bliver lidt spændende. It'll be exciting and different. Og han fortsætter bare vores prædikenserie, og Jakob skal oversætte. Så det bliver også godt. Bed en bøn for ham. Og ja, vi har brug for flere ledere, der leder i kirken på verdensplan. We need more leaders, right? So Alan is one that is aspiring to ministry, and so we're glad to have the chance to learn from him and to give him this opportunity. So pray for him. All right? Yes. Og så er der også snart sommerferie, og vi holder fast i gudstjenesten her. We're going to keep meeting as a church. Og det bliver interessant, men det er det, vi gør. Og så gerne invitere venner over sommerferien også. Der er mange kirker, der holder en pause. Det gør vi ikke. Så det bliver godt at gøre det sammen. Yes, men som sagt har vi en ny prædikenserie, 2. Korintherbrev, der hedder Ledere, der leder. Kan vi sige det alle sammen? Vi har anden, der siger det på den. It's called Leaders That Suffer. Try to say it in Danish with me, everybody. Ledere, der leder. Sådan, du kan læse det her. Ikke også? Jensen har skrevet det så fint. Leaders That Suffer. Og ledelse er noget, som jeg vil sige, vi har det lidt svært med her i Norden. Leadership is something that we have a hard time with in the Nordics.
Hvorfor? Det ved jeg ikke. Jeg tror, nogle gange er det, fordi vi gider ikke forpligte os, muligvis. Eller vi tør ikke at sige, at vi er bedre end andre. Men i hvert fald min oplevelse i kirkelig sammenhæng er, at have flere ledere, det er ikke nødvendigvis nemt i Sverige, Danmark i hvert fald. Men samtidig, når vi spørger ind til folks liv og deres arbejde eller CV, det er ikke så tit, vi nævner vores tjenesteroller, vi har haft på vores arbejde, ikke? Jeg var opvaskeren på Johan, det siger vi på vores CV, ikke? Men tit, når man spørger folk ude på legepladsen eller ude på en park, de siger, nå, jeg er leder i en børnehave. Jeg vil ikke bare sige, at jeg er pædagog. Jeg er leder i, eller jeg har ansvar over den her stue. Det er tit der, vi fremhæver. Ikke også? Hvorfor er det? Fordi, som vi har snakket om, vi vil gerne, at folk betragter os som ledere. Ikke også? Vi vil gerne have den der opmærksomhed. Men når vi kommer til stykket, når vi kommer til Bibelen og evangeliets kald, vi er ikke nødvendigvis klar til at være en leder som Jesus. Ikke også? Hvordan var Jesus en leder? Han klatrede op Golgata, ikke også? Og han var villig til at ofre sit liv, ikke også? Og han blev forladt af alle hans venner til sidst. Han skrev ikke nogen bøger. Han var fattig, han var ensom, han var en, der oplevede en masse lidelse for os. Og det er der, vi er kaldet til at afspejle i kirken, ikke også? Og vi har brug for flere ledere her i Nysangkirken, okay? Vi har brug for det, så det må du gerne bede for. Bed for mig, jeres leder, og bed, at Gud må rejse andre. Vi er super taknemmelige, vi har nogle gode menighedstjener, som vi indsatte et par uger siden, Jensen og Bjørn og sådan noget. Men vi har brug for flere ledere, især ældste og sådan noget her i kirken. Men vi har brug for dem, som er ligesom Jesus, den form for lederskab, ikke også? Så som vi har snakket om mellem 1. Korintherbrev og 2. Korintherbrev, har Paulus sandsynligvis skrevet en endnu skarpere formaning. Ikke også? Og det var modtaget af Korintherkirken med afstand, hvor de begynder at sætte spørgsmålstegn ved Paulus autoritet som apostel. Og modsat 1. Korintherbrev og Romerbrevet er 2. Korintherbrev mindre organiseret og mere en sammensætning af Paulus lederskabelige forklaring og forsvar på hans lederskab. Fordi de kommer med de her spørgsmålstegn. Ikke? Og i den her sammenhæng kan vi lære fra Paulus, hvad det vil sige at være en leder som leder. En leder, der leder. En leder, der er ligesom Jesus. Ikke også? Og i dag, som sagt, skal vi komme ind på den her emne, som hedder vision. Er der nogen, som har hørt den her vision? Anybody heard this? You need to have a vision as a leader. Har I hørt det? Anybody heard that? Ja. Så hvorfor skal vi snakke om det? Og jeg vil sige, det er meget tit, det man læser i lederskabslitteratur. Ikke også? Den klassiske formulering af lederskab er, at man kalder folk til en vision. Og det har vi også i den her kirke, ikke? En teologisk vision her. Og vi vil kalde jer til at tage imod den her og gøre det i stuen, fra stolen, på strøget, som vi taler om i den her kirke. Ikke også? Og få en forening eller en gruppe mennesker til at følge i takt, alignment med den der vision. Ikke også? Men der er også andre former for lederskab i lederskabsteori. Jeg ved ikke, hvis I er klar, hvis I har læst noget om det. Der er transformativ lederskab, hvor man selv er sårbar over for andre, over sin egen rejse, og inviterer folk ind i den der form for sårbarhed. Eller konsensuslederskab, hvor man altid søger en stemning i konsensus med en gruppe, og så fører organisationen videre derfra. Men her i 2. Korintherbrev ser vi en helt anderledes form for lederskab. Ikke også? Der er en vision, Paulus taler om. Ikke også? Men den vision, som han taler om, er ikke ligesom en organisatorisk vision, hvor han siger, vi skal have vækst, vi skal have den her strategi, eller global domination. Ikke også? Det er ikke det, Paulus siger. Han siger, den vision, han har, og han kalder os til, er om at se Guds ansigt i en bestemt billede i Kristus. Og hvordan?
Kristus i hans herlighed korsfæstet. Ikke også? Det er den vision, han vil kalde den her kirke til. Han vil kalde os til. Det er en helt anderledes tankegang, end noget, vi læser om i lederskabslitteraturen. Så lad os undersøge det sammen nu, okay? Sammen good? Lederskabsvision, Jesus på korset. Ja, så skal vi læse teksten, og jeg har spurgt Bjørn, hvis han vil gøre det for os. Okay, så vi begynder i 2. Korintherbrev og kapitel 3. Og begynder vi nu igen at anbefale os selv, eller har vi som visse andre brug for anbefalingsbrevet til eller fra jer? Nej, I er selv det brev, der står skrevet i vores hjerter, som kendes og læses af alle mennesker. Så er det klart, at I er et Kristusbrev, der er blevet til ved vores tjeneste, ikke skrevet med blæk, men med den levende Guds ånd, ikke på tavler af sten, men i hjerter på tavler af kød og blod. En sådan tillid har vi til Gud ved Kristus. Ikke at vi er os selv dur til at udtænke noget, som kom det fra os selv, at vi dur til noget, skyldes Gud. At vi dur til noget, skyldes Gud, som også har gjort os duelige til at være tjenere for en ny pagt. Ikke bogstavens, men åndens. Og bogstaven står ihjel, men ånden gør levende. Men når dødens tjeneste, indhugget i sten med bogstaver, havde sin herlighed, så at Israels børn ikke kunne se Moses ansigt på grund af hans ansigts stråleglans, der dog forsvandt, hvor meget mere vil så ikke åndens tjeneste have sin herlighed. Og den tjeneste, der fører til fordømmelse, havde sin herlighed, så er den tjeneste, der fører til retfærdighed, langt mere rig herlighed. Det, der var herligt, har jo i det tilfælde ingen herlighed sammenlignet med den alt overvældende herlighed. Og når det, som forsvandt, havde sin herlighed, så skal det, der bliver ved med at bestå, have endnu større herlighed. Et sådan håb har vi, og går derfor åbent til værks, og gør ikke som Moses, der lagde et slør over sit ansigt, for at Israels børn ikke skulle se, at det, der forsvandt, hørte op. Dog forhærdes deres tanker, og indtil den dag i dag bliver det samme slør ved med at lægge over ved oplæsningen af den gamle pagt, uden at tage det bort. Og det fjernes først i Kristus. Ja, lige til i dag ligger der et slør over deres hjerte, når Moses læses op. Men hver gang en vender om til Herren, tages sløret bort. Herren er ånden, og hvor Herrens ånd er, der er der frihed. Og alle vi, som med utilsløret ansigt i et spejl skuer Herrens herlighed, forvandles efter det billede, vi skuer. Og herlighed til herlighed, sådan som det sker med Herren, som ånden er. Tak, Bjørn. Og tak for mikrofonen. Gud, det er nu, at du må gøre det. Du må afsløre din herlighed til os. At vi ikke må opleve bogstavens dødelighed nu, men åndens frihed. Jeg beder nu, at du må vejlede mig i det, jeg siger. At du må give mig kraft på ny til at begynde at have den gælde Gud. At du må give os alle sammen blød hjerter til dit ord. Jesus navn. Amen. Amen. Tak, Bjørn. Så, vi har 2 idéer fra den her tekst, som vi plejer. Ja, kan I følge med? Så det hedder, hvordan vi ser ud, og hvad vi ser på. Kan vi så alle sammen se? We're going to see this together, okay, for the English speakers. Se, hvordan vi ser ud. Yes. Og hvad vi ser på. Vi ser på. Are you following in the English notes? Yes? 2 points. 2 points. How we look and what we look at. How we look and what we look at. Hvordan ser vi ud? Okay? Og i den her tekst har vi Paulus, som sagt, begynder at sætte ord på sin tjeneste, og ikke tager forsvarsposition, men til at forsvare sig selv. Så modsat religion handler lederskab i evangeliets kraft om personlig indflydelse, ikke positionel magt. Okay? Så Paulus nævner en her.
batteri eller hvad? Nej, det er bare. Paulus nævner i den her, at modsat religion og den her kultur, han kommer til i Korinth, handler hans autoritet, hans lederskab i evangeliets kraft om den personlige indflydelse, han har haft. Ikke en positionel magt. Ikke hans CP. Så vi ser det i første vers her i kapitlet, vers 1-5. Begynder vi nu igen at anbefale os selv? Anbefale os selv? Eller har vi som visse andre brug for et anbefalingsbrev til eller fra jer? Nej, I er selv det brev, der står skrevet i vores hjerte, og som kendes og læses af alle mennesker. Så er det klart, at I er i Kristus brev, der er blevet til ved vores tjeneste. Ikke skrevet med blæk, men med den levende Guds ånd. Ikke på tavle af sten, men af hjerte, på tavle af kød og blod. Så her kommer Paulus ind på præcis den her kritik, han begynder at få fra den her kirke. Okay? De er ligesom, vi sætter spørgsmålstegn på din autoritet, og han er ligesom, skal jeg komme med min CV, min anbefalingsbrev? Ikke også? Og dengang havde man ikke mail eller Facebook. Ikke også? Det var gammeldags fysisk brev, som tit folk, der forkynder eller kommunikerer, det havde ligesom en anbefalingsbrev, de ville komme med, som viser deres evner. Ikke også? Men det havde han ikke brug for. Hvorfor? Fordi de her mennesker, i Korinth, var hans anbefaling. De her mennesker i den her kirke, var hans brev. Det er ikke en flot billede. Isn't that a beautiful picture? You are my letter. Det vil sige, han har ikke brug for en stor, tung lederskabspost på hans CV og hans anbefalingsbrev. Hvorfor? Fordi hans indflydelse stråler ud fra de menigheder, han planter, og de folk, som han elsker. Ikke også? Og det er det samme for os, kan man sige. I det sidste, at være leder i kirken, handler ikke om en imponerende status, okay? En rolle, eller en position. Hvis man er en leder i kirken, så er der folk, der følger. Det er det vil sige at være leder, end der gør discipler. Og tit kommer verden med den her anklage mod folk, ikke også? Du er ikke imponerende, fordi du har ikke den her CV. Men jeg vil illustrere det her med en, der hedder Elon Musk. Hvem kender Elon Musk? Ja, der er nogen, der har hans biler. Og han er et billede på det her. Han købte Twitter, ikke også? For milliarder og milliarder af dollars, ikke også? Og så gjorde han med det samme, efter han købte Twitter. Han skiftede navn til X. Og fyrede 75% af de ansatte. Med alle deres ekspertise. Ikke også? Og navnet Twitter, som var verdenskendt. Og han fik en masse kritik. Folk var ligesom, du er åndssvag. Det er vanvittigt, det du gør. Ikke også? Du dræber den her virksomhed. Men nu i dag, hvem er på X? Jeg er lige på X. Der, hver gang Elon Musk poster noget, hvad som helst, får han 100.000 likes. Så jeg tror, hans naturlige indflydelse og anerkendelse, det siger sig selv, ikke også? Det er ligesom, se på den indflydelse, jeg har. Jeg er ligeglad med, hvad du synes om min position og hvad jeg har gjort. Min indflydelse ender. Okay, så det er bare en illustration. Læg mærke her til, hvor meget Paulus er sårbart i den her tekst. Han åbner sig selv op for den her kritik, ikke også? Paulus siger, du er min anbefalingsbrev. Og de kunne sagtens have svaret tilbage, ikke også? Nej, det er vi ikke. Du synes, din indflydelse er din anbefaling. Og de kunne sagtens have sagt, faktisk nej. Og de har allerede givet ham en masse kritik, ikke også? Så han åbner sig selv op for kritik. Men den her sårbarhed, det er også en del af den måde, han viser, hvordan man leder på. Ikke også? Det vil sige, når du er til en bibelstudie, er der mulighed, og der kommer en mulighed for at dele måske nogle ting, du går og kæmper med, synsbekendelse eller sådan noget. Ifølge verden skal du som leder af den her bibelstudie ikke
sige noget selv, som du går og kæmper med. Men Jesus siger, og Paulus viser os, lederen er den, som er først til at bekende det, han kæmper med. Eller hun kæmper med. Ikke også? Med andre ord, en leder er i evangelisk kraft, er den, som er villig til at være den første til at dø. Den første, ligesom Jesus, til at gå op og tage den der døden, ikke også? Kig på vers 4-6 her, ikke også? En sådan tillid har vi til Gud ved Kristus. Ikke at vi af os selv duer til at udtænke noget, som kom der fra os selv, at vi duer til noget, skyldes Gud, som også har gjort os duelige til at være tjenere for en ny pagt. Ikke bogstavens, men åndens. For bogstaven slår ihjel, men ånden gør livet. Okay, hvad taler han om her? Er der nogen, der er nysgerrig? Hvad er det her for noget? Bogstaven vers imod ånden her, ikke også? Så bogstaven, Paulus henviser til her, er den gamle pagt. Den gamle testament, ikke også? Og i den der pagt var der en krav til at følge loven. Bogstaven, ikke også? Men i den nye pagt er der frihed fra loven. Vi har tilgivelse i Jesus for vores synder. Ikke en krav til at følge den. Så der er en frelseshistorisk udvikling, der er sket og bliver ved med at udfolde sig her, som Paulus sætter ord på. Ikke også? Der er mange, der afviser kristendom. Fordi de synes, det er bare en religion. Ikke også? Det er bare en anden bogstav på en tablet. Ikke også? Men det er det ikke. Er I klar over det? Det er ikke dårlige nyheder om, at vi skal følge Gud og gøre det perfekt. Men evangeliet siger, at du er accepteret i Jesus på grund af det han har fortjent. Ikke også? Religionen siger, hør efter de her lovgivende, så bliver du accepteret. Men evangeliet siger, i Jesus er der accept. Nu har du frihed til at elske Gud. Ikke også? Ikke fordi du skal noget, men frihed til at elske Gud. Har I hørt det før? Er det på den måde, du forstår kristendom? Er det på den måde, du fortæller andre om, hvad det vil sige at komme i kirke? Ikke også? Og hvis det lyder som noget nyt for dig i dag, jeg vil gerne snakke med dig bagefter. Okay? Det vil jeg gerne. Er der nogle andre her i kirken? Men for os, der kommer i kirke her, for os, der følger Jesus, kan det være svært. Ikke også? Fordi tit er der meget diffus det her med, at det skal ikke være et bogstav, det skal være ånden. Ikke også? Det kan være ligesom, nogle gange vil vi hellere have en ny lov. Kan du følge mig? En ny regel, som fortæller os bogstaveligt, hvad vi skal gøre. Fortæl mig, hvad jeg skal gøre, Christian. Jeg vil gerne have en klar, tydelig budskab, når jeg kommer væk fra kirken. Fortæl mig, hvad jeg skal gøre. I stedet for at modtage Helligåndens vejledning. Det er det, Paulus siger her. Ikke også? Vi vil hellere høre fra præsten eller fra lederskab i kirken, præcis hvilken kandidat vi skal stemme for til Europaparlamentet. Ikke også? I stedet for at bruge visdom til at skelne mellem de værdier i de forskellige partier, og hvordan de stemmer med Bibelen. Vi vil helst ikke leve i det grå som kristne. Kan du følge mig? Og det er problematisk. Vi vil helst have det sort eller hvidt. Men Jesus siger, jeg sender en hjælper. Helligånden. Lyt til ham, siger Jesus. Og vi siger, ellers tak, kan vi ikke bare have et liste? Så i dag tager det her som en invitation til at leve sammen i lyset. Ikke også, som vi synger med børnene nogle gange. At leve i vejledning af den visdom, vi har i Bibelen, sammen med fællesskab og lederskab, men også af Helligånden til at vejlede os. Ikke en død bogstav, en liste, men i evangeliets kraft, i frihed. Det er på mange måder sværere. Kan I følge mig? Det er sværere at leve på den måde, men det er bedre, siger Jesus, siger Paulus. Det er bedre. Der er frihed. Ikke også? Og det er også den måde, man fører lederskab. Så det er det første point. Hvordan vi ser ud. Det handler ikke om vores CV. Ikke også? Det handler om vores
personlig, åndelig indflydelse. Ikke også? Så alle sammen se, hvordan vi ser ud. Og så er det næste point er, hvad vi ser på. Okay, kom nu. Come on, Americans. What we're looking at. Se, hvad vi ser på. Nu kan I lidt dansk, så skal I komme tilbage til USA og se, at vi har lært lidt dansk. Yeah. And you have to say it with an accent like this, yes. It will be very good. Hvad vi ser på. Og det vil sige, i Jesus kan vi se lederskab igennem svaghed. Og blive formet til at ligne den. I Jesus kan vi se det her lederskab, som Paulus omtaler, i svaghed. Og vi kan blive formet til at ligne den. Kig på de her sidste 3 verser. The very end, Stephanie. The very end. Vers 15-18. Ja, lige til i dag ligger der et slør over deres hjerte, når Moses læser sådan. Men hver gang en vender om til Herren, tager sløret bort. Herren er ånden, og hvor Herrens ånd er, der er der frihed. Og alle vi, som er utilsløret ansigt i et spejl, skuer Herrens herlighed, forvandles efter det billede, vi skuer. Fra herlighed til herlighed, sådan som det sker ved den Herre, som ånden er. Okay. Det her er en af de vigtigste tekster i hele det nye testament, om hvordan man lever det kristne liv. Med hensyn til, hvordan man bliver transformeret til at være mere ligesom Gud i hans suveræn herlighed. Ikke også? Så Paulus siger her, hver gang en vender om til Herren, tages sløret bort. Og det er en henvisning til 2. Mosebog 34, hvor Moses var utilsløret i tabernaklet foran Guds herlighed. Kan I huske det? Moses i den gamle pagt, det var han, der han tabernaklet, ikke? Den her telt ud i ørkenen. Og Moses fik lov til at komme utilsløret et par gange, ikke også? Og de mærker hans ansigt, og den stråler, ikke også? Og Paulus siger her, at i den nye pagt, kan vi alle sammen gøre det. Er det ikke vildt? Det var nogle enkelte undtagelser i den gamle testament, hvor man ikke bliver dræbt, hvis man så Guds herlighed. Og Paulus siger, nu har vi muligheden i Jesus til at komme foran Gud og se hans herlighed utilsløret. Og han siger også, at man ser i et spejl. Kan I læse det? I et spejl. Det vil sige, når vi ser på Jesus, begynder vi at genkende os selv. Det er ret vildt. Okay. Har I nogensinde ligesom standset på den her tekst og bare tænkt på det? You ever stopped and thought about this? I en gamle testament, vil man dø, hvis man oplever det her. Det får vi lov til, hver gang vi kommer til bøn. Og når vi gør det, er det ligesom en spejl. Vi begynder at genkende os selv. Ej, det er vildt, ikke også? Vi begynder at blive formet af det, vi ser på. Kan I følge mig? Det vi ser på, former os. What we see is what we show. På en måde. Ikke også? Der er nogen, der siger, at du er, hvad du spiser. Har du hørt det der? You are what you eat. Men Bibelen og Paulus siger, du er, hvad du ser. Hvad du ser. Og i vores nu om dagen har vi mange spejle over det hele. Det var ikke så tit dengang. Det var ikke mange spejle rundt omkring. Men nu har, vi har spejle i hver toilet og sådan noget. Men forestil dig, at når du ser i en spejle, begynder du at se et lille billede. Ikke af dig selv, men om Jesus. Og ikke Jesus, som han er. Det er min mening i hvert fald. Ikke i al hans herlighed, men om ham selv på korset. Tømt af hans magt. Stærk, men i hans svaghed. For dig, for verden. Ikke også? Paulus siger, når vi ser på Jesus herlighed, mere og mere, og det er min mening, at han tænker på korset. Når vi ser på korset, og vi ikke siger, at det er blødligt, det er mærkeligt, det er ligesom en form for henrettelse, men vi ser på det og siger, der får jeg min tilgivelse. Jesus i mit sted
Jeg har fortjent det, men Jesus fik det. Når vi gør det regelmæssigt, så begynder det at forme vores forståelse af verden på. Ikke også? Begynder at forme, hvordan vi er ledere på. Og det er sådan der, rent praksis og konkret i den kristne liv. Hvordan bliver vi ledere, der leder? Hvordan gør vi det? Hvordan bliver vi en disciple, der gør disciple? I vil gerne måske have en list. Fortæl mig, hvad jeg skal gøre, Christian. Paulus siger, se på Jesus. Se på ham i hans kærlighed og hans herlighed. Hans tilgivelse, som han har udført på korset, men også hans afmagt. Ja. Der ser vi den allerstørste magt igennem svaghed. Amen. Det kan vi selv blive en del af. Tænk over det. Tænk over det. Jesus korsfæstelse så ud som den største fiasko nogensinde. Ikke også? Alle hans disciple var væk. En religiøs sekt i jødedom har den her figur, som bliver dræbt, tortureret og latterliggjort. Indtil ikke engang hans følge, hans disciple, stod ved hans side. Ikke også? Vi forlod ham. Men det har ført til den mest afgørende, indflydelsesrige fællesskab i hele verdens historie. Så meget som at vores kalender tager udgangspunkt i Kristus korsfæstelse og liv. Ikke også? Er det ikke vildt? Den her spænding. Og jo mere vi ser på det, og bliver overrasket, og forelsket, og smittet med den der undring over Jesus korsfæstelse i hans afmagt og ydmyghed, jo mere vi bliver formet til at ligne ham. Og det er simpelthen, hvordan vi lever i kristne liv. Det er det, vi gør hver søndag formiddag. Det er hver gang, vi samler til discipleskab eller fællesskab og bibelstudie. Det er det, vi gør. Vi vil gerne se Jesus. Ikke også? Og det er også den måde, vi bliver mere og mere leder i hans rige. Men du siger måske, Christian, det her med personlig indflydelse, som du snakker om. Hvordan undgår man den her, jeg er bare troværdig, fordi Gud sagde det til mig. Er det ikke det, Paulus siger? Gud har sagt, jeg er troværdig, og jeg har autoritet. Eller også den her tendens, hvor man siger, vores kirke er rigtig, fordi det virker. Fordi der er mange, der kommer. Har I nogensinde hørt det? Vores kirke er rigtig, fordi vi har mange, der kommer. Det er ligesom en pragmatisk tilgang. Og det er et godt spørgsmål, ikke også? Og jeg vil bare sige, at Paulus siger ikke her, at han er troværdig, bare fordi han har set de her kirke komme og vokse, ikke også? Men fordi hans indflydelse har en bestemt kvalitet, fordi hans indflydelse ligner Jesus, på den måde, at han er også en leder, der leder. Men du siger måske, Christian, der er så mange kristne kirker, der sælger noget andet. De siger, at hvis vi tror på Gud, fører det til, at vi bliver en glad, succesfuld, lykkelig, your best life now. Ikke også? Ikke den her lidelse, du snakker om, trængsler. Men er det ikke en anden vej at gøre det på? Vi kan sige, at du vil opleve succes og sådan noget. Nej. Jeg synes, du skal selv læse Bibelen. Ikke også? Men den Bibel, jeg læser, er svaret nej. At tro på evangeliet på hver side, næsten hver forfatter i Bibelen nævner, det handler om ledelse. Ikke også? Det er en del af at komme til tro på Gud og følge Jesus. Du siger måske, Christian, det her med at se på Kristus, det virker meget diffus. Ikke også? Hvordan gør jeg det? Hvordan gør jeg det? Hvordan ser jeg på Kristus? Er det ikke ligesom en checklist? Og det kan jeg godt forstå, den der, at man har brug for noget konkret. Men igen, i den her tekst, er det ånden, der vejleder os. Og
det er ikke overraskende, at det handler om nogle gammeldags kedelige ting. Hvordan ser vi Jesus sådan her? Det er nogle gammeldags bibelstudier. Bøn, mission, gudstjeneste, fællesskab. Ikke også? Den bevidsthed om, at alle de her ting, som vi gør og laver i bibelstudier, det burde være en våben i en kamp for at se og nyde Guds herlighed. John Piper har en rigtig god bog, som hedder When I Don't Desire God. When I Don't Desire God. Når jeg ikke har lyst til Gud og fællesskab med Gud, ikke også? Og det er meget ligesom, han taler om det, men så kommer han svarer på, hvad vi skal gøre, når vi ikke har lyst. Det er meget konkret og gammeldags. Bibelstudie. Bøn, fællesskab, mission. Men jeg kan anbefale den der bog til jer. Så lad mig afslutte med en bøn, og så kommer vi til nadveren. Gud, tak for i dag, at vi må samle i dit navn. Og vi beder nu, at vi må gå